altså. Og som I ved, så er det nok ved at være et stykke tid siden, at jeg har lagt noget op. Men ja, hvis der er noget, jeg gerne vil have, jeg måske skulle gøre. Måske lave en video sammen med nogen, eller lave et eller andet sjovt. Jeg har fået den her kniv i lyserød med den, kniven og den her. Ja, guys. Jeg vil egentlig bare gerne være lidt sammen med jer. Og I må gerne sub til mig, for jeg skal virkelig, jeg har brug for jer selv. Men guys, skriv gerne, hvis der er et eller andet, I gerne vil have, jeg skal lave. Et eller andet, I vil have mig til at lave. Og hvis der altså er noget, I vil have mig til at lave. Guys, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal lave. Guys, det bare være dejligt, hvis I gad at subscribe og like. Skriv en kommentar. Ja, jeg giver helvede. Men jeg har ikke sådan rigtig mere at sige end peace.